så blev det rejsetip nummer 30E, og det var tid til at forlade Texas og sætte kursen mod nordøst i første omgang til Lexington i Kentucky og derfra videre til Tennessee. Endnu en gang betød lukningen af Yellowstone, at vi kunne ændre i vores planer. Den oprindelige plan gik ud på, at vi skulle være kørt nordpå fra Bonham gennem Oklahoma og Kansas til Kansas City, i Kansas, ikke den del, der ligger i Missouri, for at få denne stat, altså Kansas, med på listen over besøgte stater. Men nu havde vi jo allerede besøgt staten tidligere, se rejsetip nummer 30C, link ovenfor. Det ville have givet os to overnatninger undervejs, en i Kansas City og en i Evansville i Indiana. Men det behøvede vi så ikke nu. I stedet for valgte vi at tage en mere direkte rute mod nordøst, nemlig gennem Tennessee, og vi indlagde en overnatning i Memphis, som var cirka halvvejs mellem Bonham og Lexington. Ikke fordi vi skulle se Memphis, for det har vi allerede gjort ved tidligere lejligheder, men simpelthen fordi det passede med tiden. Vi valgte derfor at slå os ned i en østlig forstad til Tennessee på et hotel der. Så var vi klar til at fortsætte til Lexington næste morgen. Omlægningen eller ændringen af planen betød, at vi fik en ekstra dag i Lexington, hvor vi så kunne hygge os med vores venner. Fra Bonham skulle vi blive på Interstate 30 til Little Rock i Arkansas, og derfor I-40 gennem Memphis til Nashville. Her skulle vi så skifte til Interstate I-65, som skulle føre os mod nordøst i retning af Louisville i Kentucky. Her krydser vi Arkansas River uden for Little Rock, den første af de store floder, vi skulle krydse på den her tur. Den næste ville være Mississippi. Og her er vi netop på vej over Mississippi for sidste gang på denne tur. Lige ved floden står Memphis-pyramiden, som oprindeligt var en idrætshal, men som i dag rummer et shoppingcenter. Da man har bygget en pyramide, skyldes det selvfølgelig, at Memphis har fælles navn med byen Memphis i Egypten, hvor der også findes pyramider. Da vi skulle forlade I-40 og køre nordøstpå af I-65 fra Nashville, begyndte det at regne, som man kan se på det her billede, som netop stammer fra I-65 lige nord for Nashville. Her er vi så kommet ind i Kentucky, som det fremgår af vandtårnet, der reklamerer for Kentucky Water. Jeg ved ikke, om der er forskel på Kentucky Water og water i de omgivende stater, men det hedder det altså. I byen Elizabethtown i Kentucky forlod vi motorvejen og tog i stedet for Kentucky Road 9002, også kendt som Bluegrass Parkway. Som det fremgår af billedet, er der ikke meget blot her, og navnet skyldes der også mere, at staten er kendt som Bluegrass State, snarere end at græsset er blot. Men det har faktisk nogle flotte blå blomster om foråret. Her er vi på vej ind i Lexington, som lidt beskedent kalder sig for verdens hestehovedstad, og der er der også mange heste, ikke på det her billede, men der vi kan se, der er folde og andre steder, og der skal nok komme billeder senere, viser, at der faktisk også er heste i området, og mange af dem. Inde i selve Lexington er der også heste, meget ofte i form af statuer eller figurer, altså kunstige heste, som her, som et antal heste, der står uden for en bar og restaurant. Inden vi fandt et hotel, kørte vi lidt rundt i byen, fordi Tim gerne ville vise mig nogle forskellige steder, blandt andet her Henry Clays hjem. Clay var USA's udenrigsminister mellem 1825 og 1829, og han var formand for repræsentanternes hus i tre perioder. Endelig stillede han op til præsidentvalget tre gange, uden dog at blive valgt nogen af gangene. Men Clay er den person, som ikke er en præsident,
der har næst flest amter i landet opkaldt efter sig. Kun Benjamin Franklin har flere. Her er flere statuer af heste, denne gang med jockeyer på, repræsenterende et galopløb, som der foregår rigtig mange af i byen. Denne status, eller disse statuer, står uden for Thoroughbred Park, fuldblodsparken, kunne man oversætte det til. Og her jockeyer uden heste, uden for Jeff Ruby's Steakhouse, en fine dining og ikke verdens billigste restaurant, men heller ikke den dyreste, vil jeg sige. Forretter kan fås fra mellem $18 og $42, og hovedretter fra omkring $60 og op til omkring $170. Vi spiste dog lidt billigere på et Texas de Brasil, som vi holder meget af, og den er heller ikke helt billig, men vi kunne da spise for to mennesker kun 1300 kroner. Næste dag, altså den dag vi havde sparet ved at springe Yellowstone over, skulle vi på udflugt med vores bekendt Sky. Hendes mand Michael skulle passe sit arbejde, men hun har et job, hvor hun arbejder hjemmefra og altså kan holde fri, når det passer hende. Her er vi ved Keeneland Racetrack, et galopbane, hvor rigtig mange berømte galopløb finder sted. Ikke Kentucky Derby'et, det finder sted i Louisville, ikke i Lexington. Det er lidt svært at se fra pælen, men her er vi ved Man of War Boulevard, opkaldt efter en berømt væddeløbshest fra 1920'erne og deromkring. Den bliver regnet som den bedste væddeløbshest i det 20. århundrede, og allerede det første år den løb, vandt den 9 af de 10 løb, den startede i. Ikke så langt fra væddeløbsbanen finder man Kentucky Castle, som faktisk er et hotel, et forholdsvis dyrt hotel, med priser fra omkring $300 til over $1000 per nat. Vi boede et andet sted, kan jeg helt at sige. Her er vi på vej mod nordøst af US Route 68 for at besøge en dyrepark, Wentz Wildlife Adventures, hvorfra de næste billeder kommer. På vej dertil begyndte det at regne meget. Det holdt op efter et stykke tid, men lige så snart vi var kommet til dyreparken, begyndte det igen. Her ser vi det første dyr, vi mødte i parken, indendørs, fordi det regnede, et hulepindsvin. Af en eller anden grund har man set sig nødsaget til at forbyde kønslig omgang med den slags dyr i staten Florida. Lidt underligt, når man ser, hvordan dyret ser ud. Det dyr, vi ser på billedet her, har ikke noget dansk navn, men kaldes patagonisk mara. Det er i familie med marsvin, men ellers ved jeg ikke ret meget om det her kængurulignende dyr, som altså er en gnaver af en art. Her har vi en capivar, som er verdens største gnaver. Den lever i Sydamerika, og så altså i et bur i Kentucky. Og her er en kasuar, kendt som verdens farligste fugl, ikke mindst hannerne. Her er der dog tale om ikke færdigudviklede ungfugle, og de virkede ikke specielt farlige, som de var placeret bag både et net og glasruder, eller plexiglas, eller hvad de nu var lavet af. Og her ligger en skildpadde på lur, nærmere bestemt en afrikansk sporeskildpadde. Det er den tredje største landlevende skildpadde i verden. Jeg kan ikke huske, hvad for en der er nummer to, men i hvert fald er Galapagos-skildpadden den største. Og som det kan ses af dråberne i vandet, eller drøbene i vandet, begyndte min sanden at regne igen, så vi søgte indendørs. Vi var faktisk tæt på et hus, hvor der var geder og lamager, og så var der en lille, man kan måske kalde det butik, hvor man kunne købe gulerødder og andre grøntsager til at fodre dyrene med, og nogle pinde til at fodre fugle med, som skulle blive interessante senere på turen. Her er et par geder, der kunne se, at vi havde noget til dem. Det var meget tydeligt. De er nærmest på vej ud af deres indhegning.
Da regnen holdt op, gik vi udenfor igen, hvor vi blandt andet så denne kamel. I samme indhegning, men uden for billedet, gik der også zebraer og strusse. Det sidste vi så, inden vi forlod dyreparken, var et såkaldt parakit encounter. Her nægtede Tim, der leder af fuglefobi, at deltage i de indendørs aktiviteter. Jeg måtte derfor nøjes med Sky, da jeg gik indenfor, og vi kan se, at hun fodrer fuglene med den pind med frø, hun havde købt. Og man skulle være meget opmærksom på, hvor man satte sine fødder. Det kan man ikke se på billedet her, men der var faktisk undulater overalt, også på gulvet. Så man kunne hurtigt komme til at træde på en, hvis ikke man var opmærksom. Efter besøget i dyreparken satte vi kursen mod den sydøstlige udkant af Lexington af ganske små veje. Man kommer ikke ind i byen, men i byens udkant. Målet var Talon Winery, et af de vinerier, der ligger i omegnen af Lexington. Billedet her viser den bygning, hvor de opbevarer deres fade, mens vinen lager og inden den hældes på flasker. Og her er vi kommet ind i deres smagerum, hvor vi smagte på deres i øvrigt udmærkede vin, som jeg hjembragte nogle flasker af, 4 forskellige for at være helt præcis. Om aftenen var vi ude at spise med Sky og Michael på en restaurant, der lå principielt inden for bygrænsen, men altså ude på landet, og selvfølgelig gik der også heste her ved restauranten. Så nu kan jeg som lovet vise rigtige levende galopheste. Her dem, der ikke er i arbejde, fordi de er med føl, eller har fået føl. Selve restauranten, som i øvrigt viste sig at være glimrende, hed Windy Corner Market og lå i denne ikke særlig prangende bygning, men den var meget spændende, og det var god mad. Efter besøget i Lexington gik det sydpå gennem Kentucky og Tennessee. Først er motorvej gennem Kentucky, og så er små veje som her. Lexington ligger i Eastern Standard Time, mens vores første mål, Crossville i Tennessee, ligger i Central Standard Time. Så her skulle vi skifte tidszone 2 gange på få timer, nemlig først på vej til Crossville, og senere på vej fra Crossville igen. Formålet med at køre til Crossville var at besøge endnu en Buckeyes tankstation, større end den i Texas, i det der her var 80 standere uden for butikken. Også butikken var en del større end den i Melissa, Texas. Det er lidt svært at se på billedet her, men det var den altså. Her fra en anden vinkel, hvor man måske bedre får et indtryk af, hvor stor butikken var. Det var i hvert fald den første butik, jeg har, altså på en tankstation, hvor man gik rundt med indkøbsvogne, eller nogen gik rundt med indkøbsvogne. Vi fik lidt frokost her, og købte lidt snacks til at tage med videre. Buckeyes er blandt andet kendt for deres beef jerky, som findes i mange forskellige varianter. Her passerer vi Knoxville på I-40. Mellem træerne kan man ane toppen af Sun Sphere, et vartegn fra en gammel udstilling. Tårnet er 81 meter højt, og kuglen, hvor man kan komme op og nyde udsigten, har en diameter på 23 meter. Vi valgte dog bare at køre forbi, da vi skulle videre til vores mål i Gatlinburg. Kort efter Knoxville kørte vi mod syd, mod netop Gatlinburg. Her mødte vi turens første kudzu-planter, en invasiv art, som har været i USA siden verdensudstillingen i St. Louis i 1904. Den er meget vanskelig at bekæmpe, og den breder sig over store områder i det sydøstlige USA, faktisk helt op til det sydlige Canada. Her er vi på vej igennem Pigeons Forge, en by lidt nord for Gatlinburg, som er en typisk turistby med alskens forlystelser, inklusiv Dolly Partons Dollywood.
Her er udsigt fra svalegangen uden for vores værelse på hotellet i Gatlinburg. Dette havde både en udendørs og en indendørs swimmingpool, og imellem dem lå en lille restaurant, hvor vi spiste mad et par gange om i løbet af opholdet, for så behøvede vi ikke at lede efter parkeringspladsen nede i byen, hvor det var meget, meget vanskeligt at komme til at parkere. Fra vores altan havde vi udsigt til denne lille bæk, hvor en bjørn hver morgen gik morgentur. Jeg nåede desværre ikke at få et billede af den. Hvor den gik hen, skal jeg ikke kunne sige, men måske ned til byen, hvor man faktisk af og til ser bjørne, også nede i de turistede områder. Hvis Pigeons Forge er en turistby, gælder de i endnu højere grad Gatlinburg. Byen har 4.000 indbyggere, men besøges af 12 millioner turister om året. Så kan I selv regne ud, hvor mange der kommer hver dag i gennemsnit. De fleste kommer dog i højsæsonen, og det er hele byen baseret på. Det er turistting, souvenirbutikker, restauranter osv. stort set overalt. Her kan I se en Ben & Jerry's isbutik i samme bygning som en modeforretning. Det betyder også, at der er mange mennesker og mange biler på gaderne det meste af døgnet. Her ved 19-tiden. Bygningen i baggrunden til venstre rummer indgangen til Anarkista Theme Park. Anarkista er et Cherokee-ord, der betyder stedet med den høje beliggenhed, og herfra går der faktisk en stolelift op til et af bjergene rundt om Gatlinburg. Endnu en mulighed for at få lidt hurtigt at spise, ikke en vi benyttede os af, det var en af de dage, hvor vi spiste op på hotellet. I baggrunden ser vi et udsigtstårn, som faktisk lå på den vej, som vores hotel lå på, op på bjergsiden. Rigtig mange mennesker tager til Gatlinburg for at blive gift, da det er ret nemt at få ægteskabslicens i Tennessee, og byen har da også 9 bryllupskapeller. Ikke at vi besøgte nogen af dem, skal jeg hilse at sige. Næste dag blev vi enige med os selv om, at en hel dag i Gatlinburgs turisthelvede ville være for meget for vores helbred. Vi besluttede os derfor til at tage en tur ind i Great Smoky Mountains National Park, nærmere bestemt den del af parken, der kaldes Cage Cove, efter en landsby, der lå der engang. Så det gjorde vi. Som det fremgår af kortet, slutter turen med et 11 miles langt loop, som man dog kan springe over, hvilket vi ikke gjorde, men det tager god tid at komme rundt, fordi trafikken går ikke særlig hurtigt rundt i loopet. Det gør den i øvrigt heller ikke på vejen derud, da hastighedsgrænsen højest er 45, og langt de fleste steder kun 35 miles i timen. Her er vi på vej ud til loopet, og et godt stykke af vejen kører man langs med Little River, som ses på billedet her. Det er et populært sted om sommeren for unge mennesker at tube, altså køre i baderinge eller sejle i baderinge ned af floden. I begyndelsen af parken domineres landskabet af flade sletter med bjerge i baggrunden, som man kan se på dette billede. Skyerne viser, at det var ikke verdens bedste dag, og senere skulle det også blive regnvejr. Her på sletterne kan man være heldig at se wapitihjorte, som er en stor kronhjort, rådyr og på en god dag, en rigtig god dag, måske en bjørn eller en rødlos. Vi så dog kun et par kalkuner, ikke andre dyr. Så er vi kommet ud til Cage Cove, hvor nogle af de gamle bygninger stadig eksisterer. Andre er flyttet til området, da Great Smoky Mountains blev lavet til en nationalpark. Men de har alle sammen stået inden for den nuværende nationalparks område. En af de bygninger, der har stået der altid, er denne gamle vandmølle, der stadig fungerer. Om man bruger den til at male noget med, ved jeg ikke, men vandmøllen er i hvert fald i funktion. Og her en rende, der leder vand fra Abrams Creek
en af de små floder i området, til vandmøllen. Og her ser vi netop Abrams Creek, eller i hvert fald et lille stykke af Abrams Creek. Creek kan vel nærmest oversættes til bæk, men i daglig tale omtaler amerikanere stort set alle vandløb som floder. Og her en lade, hvor vogne kunne køre ind under taget, når der skulle langes hø op på ladens loft. Der er et par stykker af den slags lader i området omkring Cates Cove. Og her er vi på vej ud af loopet og passerer denne lille hytte. Jeg kan ikke huske, hvem det var, der havde boet der, men det havde faktisk været bolig op til slutningen af 1800-tallet. Da vi nåede tilbage til byen, slog vi os ned på hotelværelset, indtil det holdt op med at regne. Derefter tog vi så ned til Gatlinburg by, hvor vi tog The Aerial Tramway op til Obergatlinburg. Obergatlinburg er det eneste vintersportssted i Tennessee, men den har man ikke meget glæde af i juli måned. Jeg tror, de har 8 eller 9 pister her. Her er bare en udsigt fra kabinen til et lejlighedskompleks på toppen af bjerget, og vi fik at vide af vores guide i kabinen, at lejlighederne her bestemt ikke var billige. Her møder vi den nedadgående kabine. Der er 2 kabiner, så afgangstiderne er cirka hver 20. minut. På toppen er der forskellige aktiviteter, man kan deltage i. For eksempel køre en tur på denne børnekarusel. Der er også en skøjtebane, som man kan se på det her billede. Og desuden er der steder, hvor man kan få noget at spise, noget at drikke. Og der er forskellige forretninger. Blandt andet en Army Surplus butik. Altså en overskudsting fra hæren. Så skal vi ned igen. Undervejs bliver vi altså underholdt med historier, fakta og anekdoter fra Paul, som vores vognkommandant, eller hvad sådan en nu hedder, han blev kaldt. Nogle af historierne var lidt voldsomme, andre ikke så voldsomme. Og så blev jeg færdig med dette rejsetip. Det var altså alt for denne gang. Hvis du vil se flere videoer, så klik på abonner-knappen og på klokken for at blive adviseret, når jeg uploader nye videoer. Tak fordi du så med.